Hej og velkommen tilbage i Borgen. I dag skal det handle om vores fantastiske sundhedsvæsen. Vi er faktisk verdensførende. Hvem har egentlig verdens bedste sundhedsvæsen? Danmark! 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 Ah, okay. Vores sundhedsvæsen kunne måske godt være lidt bedre. Men heldigvis får alle patienter den behandling, de skal. Ah, det må være fake news. Nej, er det rigtigt? Men så er jeg jo nødt til at skifte fantastisk ud med et andet ord. Vores sjove sundhedsvæsen. Ej, det er ikke ligefrem det, jeg forbinder med vores sundhedsvæsen. Vores elendige sundhedsvæsen. Nej, for kritisk. Jeg har den. Vores sundhedsvæsen, som er godt, men har visse udfordringer. Lidt lang titel, men jeg skal jo komme så tæt på sandheden som muligt. Nu tilbage på sporet. For hvad skal vi gøre for at gøre vores sundhedsvæsen bedre? Hvad skal vi gøre for at gøre det til verdens bedste? Jeg tror ikke på, at det er lidt løst bare ved at snakke med én person. Det er ikke det, jeg siger. Men jeg har prøvet på at finde ind til kernen af, hvad nogen siger problemet. Jeg har snakket med en, der hedder Nikolaj Bjørk, som sidder i Slagelse Byråd. Jeg håber, I vil lytte til, hvad han siger, og nyde interviewet. Vil du sige dit navn, din alder og hvad du laver til dig? Ja, jeg hedder Nikolaj Bjørk Christensen. Jeg er 26 år gammel, og så sidder jeg i byrådet i Slagelse Kommune. Hvor længe har du siddet i byrådet? Det har jeg gjort siden sidste kommunalvalg, så det nærmer sig 2 år siden, at der var valg. Men officielt bliver man jo først medlem af byrådet efter nytår, så det passer med, at det har været 1,5 år siden nu. Hvad er det bedste ved dit job? Ja, altså politik er jo sådan set ikke mit primære job. Det er et fritidsjob, kan man så sige. Jeg har 2 jobs, det har alle på nær borgmesteren. Så jeg har et almindeligt arbejde, og så det, jeg laver i politik. Men det bedste ved at være med i politik er at kunne gøre en forskel for det sted, jeg selv bor her i Slagelse Kommune. Og prøve at være med til at gøre det til en endnu bedre kommune at bo og leve i. Hvor mange medlemmer er man af Slagelse Byråd? Lige nu er der 31, og det er det maksimale, man kan være. Man vælger selv som byråd, hvor mange der skal være. Det skal være et sted mellem 19 og 31, men vi er 31. Hvad er den største forskel på det, du laver, og det at sidde i Folketinget? Ja, det er, at i Folketinget, der laver de, kan man sige, rammerne og lovene. Og ude i kommunerne, hvor vi sidder, der udmønter vi dem. Altså i Folketinget har man bestemt, at man skal have gratis tandpleje, indtil man er 21 år. Mm. I Slagelse Kommune skal vi så i sundhedsudvalget være med til at sige, hvordan sørger vi så for, at det sker? Altså at når jeg skal, eller nogle unge mennesker skal til tandpleje, at det så er til rådighed, at vi får ansat de tandpleje, vi skal have, at vi har tid til dem. Okay, nu bliver det lidt mere bredt. Mm. Nævn 3 gode ting ved det danske sundhedsvæsen. Jeg synes jo, vi har et fantastisk godt sundhedsvæsen i Danmark. Det, at det er så tilgængeligt, og vi har så mange ydelser, som man kan få, uanset hvilken situation man er i livet. Nævn 3 ting, som kunne blive bedre ved vores sundhedsvæsen. Jeg tror, vi skal fokusere endnu mere på sammenhængen. Altså, jeg har selv boet i Slagelse Kommune, og så flyttede jeg til København og flyttede tilbage til Slagelse. Og det var sådan, at da jeg flyttede fra Slagelse Kommune og til København, og skulle have nye høreapparater, det har man ret til hver 4. år, så må man få nye høreapparater. Så bestilte jeg jo en tid til at få nye høreapparater, men det kunne jeg ikke, fordi det vidste ikke, at jeg havde brug for høreapparater. Det var simpelthen fordi, at den sundhedsdata, altså hvad sundhedsvæsenet vidste om mig, den var ikke kommunikeret fra Slagelse Kommune, fra Sjælland ind til Region Hovedstaden i København. Så jeg var nødt til at komme forbi min nye læge derinde og få konstateret, at jeg havde brug for høreapparater. Det konstaterede hun ved at sige, at du har dem jo i forvejen. Så sagde jeg ja, og så fik jeg lov til at få nogle nye. Så det der med sammenhæng og kunne snakke bedre sammen mellem de forskellige regioner, ja. Det tror jeg er rigtig, rigtig vigtigt. Har vi et sundhedsvæsen i krise? Nej, men vi har et sundhedsvæsen, der er udfordret. Og det har vi, fordi at det er relativt svært at skaffe den arbejdskraft, der skal til. Under valget, der åbnede Lars Løkke for, at man skulle afskaffe regionerne. Mm. Er det noget, du kunne se en idé i? Altså, ud fra min egen personlige erfaring, jeg fortalte dig historien med mit høreapparater, så er der i hvert fald åbenlyst noget, der ikke fungerer, når det ikke giver sig selv, at når jeg har høreapparater i dag, og så flytter til København, at så er jeg nok også brug for høreapparater der. Mm. Så hvis at afskaffe regionerne vil hjælpe med nogle af de synergier, så kunne det være fornuftigt nok.
Nu bliver det jo lidt også storpolitisk. Regeringen har afsat 5 milliarder til sundhedsvæsen. Derudaf er 3 milliarder plus er afsat til rekruttering og vedligeholdelse af medarbejdere. Mm. Hvordan vil du bruge de 5 milliarder? Jeg synes, det er så surt, at vi har ventelister. Altså folk, der venter for længe på en operation. Og når man skal bruge penge på det, så er det et spørgsmål om at sige, at nogle operationer, nogle behandlinger, kunne vi ikke give privathospitalerne lov til at lave dem, og så betaler vi den del, det koster mere. Simpelthen fordi det er vigtigere for mig, at patienten får en hurtigere behandling, end at det nødvendigvis er på et offentligt sygehus. Tror du, vi om 10 år har vi definerer som verdens bedste sundhedsvæsen? Ja, hvis vi bliver ved med at have fokus på, hvordan vi gør det bedre. Altså fordi hvis vi bare siger, at det sundhedsvæsen, vi har i dag, skal være det samme om 10 år, så har vi helt sikkert ikke. Fordi teknologien går så hurtigt, digitaliseringen går så hurtigt, der kommer ny medicin, nye behandlingsformer hele tiden. Og det kræver også, at vi er nødt til hele tiden at have fokus på at investere i sundhedsvæsenet og lave de rigtige prioriteringer. Bliver du nogensinde færdig med politik? Jeg synes, politik er spændende helt generelt. Og igen, det kan også være, at det bliver landspolitik en dag. Jeg er faktisk meget glad for, at politik ikke fylder hele mit liv i dag. Altså, det er en sidebeskæftigelse ved siden af mit almindelige arbejde. Men altså, hvis man interesserer sig for politik, som jeg gør, så har man holdninger til samfundet, og man vil gerne blande sig, og man vil gerne være med til at forandre noget. Jo. Og man bliver aldrig færdig med at forandre noget. Nu er interviewet slut. Jeg synes i hvert fald, at jeg er blevet klogere på nogle af problemerne, vi har i det danske sundhedsvæsen. Jeg fik også forståelse af, at det ikke er én ting, der afgør det her. Man er nødt til at kombinere flere ting, hvis man skal løse det. Jeg håber også, at I er blevet klogere og har nyt indslaget. Men husk, det jeg siger er ikke hele sandheden, men det er tæt på.